Hallo, og velkommen til Mads Ræskruet. Jeg har opsøgt sådan en ræv, så skal ræven kigge, og så skal jeg sørge, så rævluttet skal tage i min ansigt. Udknit i luttet, rent ræv. Binde det røde hejeklæbet rundt i det, så man har en blå hejeklæb, og det skal lade det søge. Tag den luttet, og spryd ind i hele ansigter, så man har den luttet. Og så brevet, så det bliver hjem. Som fanden, jeg skal hele det. Hvad skal gå i ræge? Så måske man gøre ræge på brevet selv. Så man drar i det der, og det der, og så her. Helvede, det sker! Helvede, det sker! For helvede, min hyl. Der. Det var jeg om mig. Ja, du forsøger veganer. Karl så der er Det var en gammeldansk, som skulle gå til staden. Hvor ingen anden vidste, det var, at han var en svend. Det som ingen vidste, ja, det var, at dansken kom For helvede. Jeg skulle med på ham! Det master de skulle med på ham! Det var Linde, som skulle gå til staden!